Goddag og velkommen til den her del 4 af brug af XML på SQL Server. Det vi har kigget på, det er jo gang 1, create and insert. Så har vi haft noget om at sige hallo, og vi har haft noget om at forespørge, og nu vil vi begynde at kigge på, hvordan vi får lavet XML om til noget lidt mere relationelt. Og det er to funktioner, der hedder values og note, vi vil kigge på. Så lad os hoppe ud i det. Value først. Jamen lad os lige kigge på vores tabel igen. Vi har en enkelt tabel, der hedder course, og den har to kolonner, ID og desk. ID er en primærnøgle, og desk er den her XML-datatype, som vi kan se, hvor vi har gemt noget XML-halløjser i. Og vi har kun de her to rækker i vores tabel. Så lad os hoppe ud i og forsøge at udtrække værdier fra den her desk-kolonne, som man kan se er XML til noget, vi kan bruge i en relationel kontekst. Vi fortsætter. Så hvordan prøver man det? Jamen altså, igen, det er en select statement. Select from course. Og hvad vil vi gerne? Jamen, vi vil gerne trække noget værdi ud. Og det, der står, det er, jamen, man angiver et XPath udtryk eller lignende, og så siger man, hvilken datatype den skal konverteres til. Og nu ved vi jo, at det er jo ofte Unicode, det her halløjse, som XML er gemt i, så vi prøver lige at give den sådan en af de lange vartier, vi kan gemme den i. Og 30 karakterer, det burde være nok til at gemme vores kursusnavn. Så vi fyrer det her af på vores system, og så får vi tilfældigvis en fejl. Og det den siger, det er, jamen når det er en value-funktion, så er det en singleton, altså, eller en tom sekvens her. Og det jeg har her, det giver altså flere værdier tilbage. Så vi må indrømme, at det her, den er helt korrekt, apparatet. Det her, det virker ikke naturligt at konvertere den her sekvens af notes, som en XPath udtryk altid returnerer til en enkelt vartier-værdi. Vi kan simpelthen ikke file den ned i sådan en vartier. Så vi må gøre noget, og vi må singletone den. Og hvad gør vi så? Jamen vi kan sige, vi gør fuldstændig det samme som før, men så putter vi lige XPath udtrykket i en blød parentes, så siger vi, så er det jo en sekvens, og der vil vi gerne tage den første ud af dem alle sammen. Og så vil vi gerne konvertere det til den SQL-datatype, der hedder nvarchar af længden 30. Og hvad får så ud af det? Jamen, vi får det, man kunne forvente. Vi får den her standard SQL Server no column name, og så får vi XML og imperativ programmering. Det er jo fordi, det er jo her, XML var det første kursus i den række med ID1, og det her det er jo den første kursus i den, hvor ID var lige med 2. Så nu har vi rent faktisk fået konverteret noget XML'sk til noget relationelt. Så lad os endelig fortsætte med det. Så vi kunne jo lige prøve at se, om vi kunne få flere ting ud af det her. Og hvis nu vi siger, jamen vi vil lige så gerne tage den ene direkte ud. Nu har vi både vores array-notation her, eller vores sekvensnotation her på course, og på yderniveauet. Altså det giver os ikke yderligere. Så den der, den kan man sige, den der er overflødigt. Det er den her ikke. Den skal altid være herude på det her niveau. Man kan godt have den her, hvis man har en bestemt, man vil have ud, men man skal også altid have den der. Så den er optional her, den er required her. Og så får man selvfølgelig det samme ud igen. Hvad sker man så, hvis nu man hiver den sidste ud? Altså, det eneste vi gør nu, det er at sige, nu tager vi den her, som var overflødigt, den tager vi ud. Den er ikke med hernede, og så siger vi, i stedet for den første, så tager vi bare den sidste, og konverterer den igen, jamen så får vi selvfølgelig et andet resultat, fordi at jamen, rækkefølgen er jo væsentlig i et XML-dokument, den har jo en document order, og DB er efter XML, og OOP er efter imperativ programmering, som fører er stadig forkert. Nå, men hvad gør vi så, hvis nu at vi har nogle forkerte datatyper at gøre godt med? Vi har jo kørt den her med etteren, der hedder varchar 30 fra kursus. Hvad får vi så ud? Jamen, så får vi det her ud. Hvad hvis nu vi siger, ved du hvad, vi havde faktisk glemt, at den her, hvor lang den var, så den bliver lidt for kort. Så nu gør vi totalt det samme igen. Men nu siger vi, at vi har lige kommet til at spise en karakter her. Hvad får vi så ud af det? Jamen, vi får faktisk ud af, at vi får ikke en fejl, og det er måske lidt en overraskelse her, at den fejler ikke, den fortsætter gladeligt, den trunkerer bare. Så XML, den kan jo være i den her nvarchar 3, men det kan det andet kursus ikke, så det bliver til imp. Okay, så
det her, det kan vi godt overleve. Den trunkerer automatisk ind bagved. Det må man gøre op med sig selv, om det er en feature, men det er i hvert fald det, den gør. Ja, hvor langt kan man så gå? Jamen, hvor stille er den, inden den fejler? Så nu prøver vi lige at sige, jamen, lad mig så konvertere det her kursusnavn som XML og DBOOP. Så lad mig prøve at konvertere det til en integer. Hvad sker der så? Så siger den, nu må du lige holde, altså, det er en integer value, og den kan man ikke konvertere til en int, så den går ikke. Så det kan man sige, okay, man kan godt få nogle trunkeringsfejl, men der er almindelige konverteringsregler fra de andre kendte programmeringssprog. De er ligesom bibeholdt, så det er okay. Hvad sker der så, hvis nu, at man forsøger at hive en integer attribut ud, i stedet for at sige, jamen, jeg vil gerne have værdien af kursus, og de har jo en ECTS, det er, hvor lange de er, og de er 5 og 10 her. Den værdi vil jeg gerne konvertere til en int. Jamen, det kan jeg så godt få lov til. Og så får jeg så igen længden i ECTS af kurserne, de første kurser, altså kursus 1, og de er så 5 og 10. Og igen, kolonnenavn, det er det her no column name, det er standard på SQL Server. Så det er i og for sig som forventet. Hvis nu gerne vil lige gå lidt videre og sige, jamen, jeg vil i og for sig gerne lige blande de her lidt nu. Altså jeg vil gerne, vi har jo tidligere, der har vi kigget på den her exist-funktionen, og nu kigger vi på value-funktionen. Og kan de blandes? Ja, selvfølgelig kan de det. Så jeg vil gerne have kursus ID ud, jeg vil gerne have, hvor mange ECTS de er på, og den kolonne vil jeg gerne have, har et pænt navn, der hedder ECTS, og hvor skal jeg have det fra? Det skal jeg have for kursus. Hvad skal gælde på kursus? Jamen der vil jeg gerne lige have lov til at lave en betingelse på mit XML-dokument, jeg har gemt. Det skal gælde, at kursen skal have en ECTS-værdi, der er større end 1. Og hvad sker, når jeg fyrer det af? Jamen så får jeg, at der i det dokument, der hedder 2, der er der en, der har et antal ECTS'er, der er større end 10. Og der er kun en her, så det går fint. Så ideen er her bruger vi value, og vi bruger exists i den samme forespørgsel. Men det man lige kan sige, der er stadig lige lovligt få rækker her i den her tabel til, at det ligesom er det, vi kan få det hele ud. Så lad os lige prøve at gå lidt videre med det. Så lad os prøve lige at hive det hele ud, simpelthen. Så nu vil jeg gerne have lov til at flade alt, hvad der er om kurser. Det vil sige, at der er kursus ID'et, kursusnavnet, kursusbeskrivelsen og antallet ECTS. Og dem konverterer jeg sådan rimelig fornuftigt. ID'et bliver til en int, og den skal hedde CD for course ID. Kursusnavn, det er en invar 30, den er CNAME. Description, der tager jeg også den sidste, den bliver en invar 50, og den hedder desk. Det bliver lige lidt for langt her. Og ECTS, dem konverterer til en int, den hedder ECTS. Og hvad får jeg ud af det? Jamen, jeg får en fin relationel tabel. Jeg får de to sidste, 11 og 55, der er DBOOP. Og igen, jeg har lige cuttet lidt her for at have dem her. Så dot, det er bare en forkortelse. Det er med ud det hele, og de er 5 ECTS'er det hele. Så nu har vi simpelthen en pure relational world result. Det vil sige, det her er en super ægte tabelstruktur, som vi kan bruge til. Resultatet har kun 2 rækker, og det er sådan lidt overraskende. Den burde have 4, fordi der er jo 4 kurser. Men der kan man sige, her kommer value til, her er der ligesom, her, så meget styrke er det ikke value. Value kan trække noget ud fra en singleton-værdi. Skal man trække flere værdier ud, så skal man bruge notes. Så kan man bruge funktionen notes i stedet for, og det er det næste, vi vil kigge på. Så lad os kigge på notes. Så ideen er, at nu vil jeg vil gerne flade hele det her ud om kurser, vil jeg gerne flade ud. Så fordi at af en eller anden grund, så er mine kunder, de er trætte af at spørge med XPath, de vil gerne spørge på SQL. Og kan vi få det, så siger vi, selvfølgelig kan vi det. Vi leverer alt, hvad kunderne gerne vil have. Så vi har en select statement her, og det der så er lige er værd at bemærke, det er hernede, der har vi kursustabellen, hvor vi får det hele fra. Og så har vi den her specielle konstruktion i SQL Server, der hedder cross-apply, som er sådan en join-lignende tingeste. Og hvad er det gerne, vi vil cross-apply? Vi vil gerne, skal cross-applies med noget, vi får ud ved at lave et XPath-udtryk. Der vil jeg gerne køre på desk. Det er den fra course, det er den kolonne i course. Der kører vi notes-funktionen på.
Og hvad er det for nogle knuder eller nodes, vi gerne vil have ud? Vi vil gerne have alle kursuselementerne ud. Og hvad skal de ud som om? Jamen, de skal ud som en tabel, der hedder flat. Den kunne hedde Vico. Nu har jeg bare kaldt den flat. Og attributen skal hedde course. Så den her flat og course, den går jeg op i min select statement med, så siger jeg flat, course, og så bruger jeg så value her. Så der er et samarbejde her mellem nodes og value i den forstand, at når jeg først har fået den fladet ud her med nodes hernede, så kan jeg begynde at trække værdien ud. Og hvordan gør jeg det? Jamen jeg siger, værdien, der vil jeg gerne have dot, det er mig selv, det er den række, jeg har med at gøre nu. Der vil jeg gerne have id ud, og det er stadigvæk nødvendigt at have det her, for at få en singleton, og have den her et array-syntax som en int, navnet et som en, nu kan jeg bruge varchar her, det er så fordi der ikke er nogen internationale karakterer i, description som en varchar, og ECTS som en varchar. Og så har jeg bestemt her, nu vil jeg gerne ordne dem efter CID, og det er så det kolonne alias, der er heroppe. Og hvad får jeg ud af det? Jamen jeg får en fin, sød tabel ud, der nu har alle de ting, jeg gerne vil have. Og hvad har vi fået nu? Nu har vi fået et relationelt blik på vores XML-data. Og det vil vi selvfølgelig omgående gå videre til vores kunder med at sige, kære kunder, vi skynder os lige at lave et view til jer. Så vi laver et view, create view, course, XML flat, as, og så tager jeg min forespørgsel totalt fra før. Ja, orderbejen er jo forsvundet, den gider vi ikke have med i vores view. Og dem kan kunderne så begynde at bruge, glade og fro, så de kan sige, select stjerner fra course XML flat, altså det view, vi lavede heroppe, hvor ECTS, den havde vi her, den skal være lige med 5, og course-ID skal være større end 20, og jeg vil gerne have den ordnet efter CID, altså den her kolonne heroppe. Hvad får jeg ud af det? Jeg får det her søde resultat tilbage. Så nu har jeg simpelthen fået lov til at lave et rent relationelt blik oven på min XML-data. Og kunderne, som måtte sidde og lave den her SQL-forespørgsel, de har ingen anelse om, okay, altså de har ingen anelse om det XML. Nu står der course XML her i view-navnet, men den kunne have bare heddet courses eller et eller andet, så havde de ikke anet det. Så hvad har vi set? Hvis vi kigger på queries, jamen vi har set over den her gang 2, 3 og 4, vi har set, der er en exist, der tjekker for eksistens, query, som fyrer noget xpath og xquery af, og så kan gøre noget af det. Value kan trække en enkelt værdi ud, både fra elementer og fra attributter. Notes, det er for at flade det hele ud. Og modify, den vi så kan kigge på, det er en funktion, hvor man kan lave fine-grained updates af XML. Den får I selv lov til at kigge på. Det, man lige skal være opmærksom på, det er, at alle de her funktioner, de er SQL Server only. Altså det er noget Microsoft-specifikt. Vi har tidligere kigget på SQL XML, og det er ikke ret godt understøttet i de nye versioner af SQL Server. Og jeg regner med, at det er fordi, de gerne vil bruge deres programmeringssprog, altså C# og Visual Basic og F# og hvad det de har. Så hvis vi lige prøver at summe op for, hvad er det, vi har set og hørt om XML og SQL Server. Det er XPath følger standarden, det gør xquery også. XML support er ellers sådan ret langt fra standarden. Og så er der nogle ting, vi har valgt at ikke kigge på. Vi ikke kigge på indeksering. Man kan indeksere XML-dokumenter. Man kan update, det er jo den modify. Man kan query XML fra C#. Der regner jeg med, at I er meget bedre til selv. Og SQL XML er den her pendant til SQL/XML, som der er Microsoft-specifik. Hvis I gerne vil videre med at kigge på, så kan jeg anbefale 3 referencer, der alle sammen er på MSDN. Der er en introduktion til XQuery på SQL Server 2005. Det er et godt overview af, hvad det er. Jeg kan ikke finde nye, altså jeg kan ikke finde ind til server 2008 eller 2012. XML Options, der er lidt overlap mellem de her to, men her er mere i den her om XML-datatypen. Igen, jeg kan ikke finde nyere, der er ikke en 2008 eller 12. Og URL'en, det er dem her, halløjsa her. Og så hvis I gerne vil vide noget om SQL XML, så er der en ret god tutorial igen på den her link. Og det man lige skal være opmærksom på, det er, at SQL XML, det er en extension, man selv skal installere nu til SQL Server 2008 og op. Slut for SQL Server og XML.